sammen. Nu er vi tilbage med endnu en video. Jeg er næsten lige kommet hjem fra Athen, og derfor så tænkte jeg, at jeg kunne lave sådan en Athen haul. Så det er det, jeg skal lave i dag. Okay. Hvor skal jeg begynde? Okay, jeg starter med tøj, så derefter så tager jeg lidt sko, og så tager jeg sådan noget makeup, tingle, whatever. Ja. Til at starte med, der var ikke særlig mange butikker i Athen, synes jeg. Eller i hvert fald ikke i shoppegaden. Der var sådan lidt standardmærkerne. Men jeg var inde i Zara, hvor jeg købte en All Basic hvid t-shirt. Den er mega blød i stoffet. Den er virkelig rar. Og så er den V-neck, V-hals. Okay, next up er en t-shirt fra Zara igen. Det her, det er også bare sådan en basic en. Den her, den har så striber, og den er ikke særlig nedringet, og det er mega rart. Den er sådan lidt lange ærmer, men ikke lange ærmer. Det er sådan lange t-shirt ærmer. Den er rigtig fin på. Yay! That's nice. Okay, så var vi også inde i H&M. Og det var en kæmpe H&M. Jeg har aldrig været inde i en større. Den havde sådan 5 etager op. Men der købte jeg de her mega standard, sådan nogle shorts. Bløde shorts, som sidder mega løst, men de er mega rare her på. Og jeg manglede egentlig nogle sort løse noget. Så det var dejligt. Thank you, H&M. Et andet par er de her cowboy jeans fra H&M også. De er mega sådan bløde af cowboy noget der, og de sad virkelig godt, og så ja, de er mega gode til sommer, sådan standard jeans shorts. Okay, sidste ting i tøjgaden, det er, et par denim jeans fra Mango. Kommer jeg lige op med dem. De har huller i knæene, og det er faktisk min første bukser med huller i knæene. Jeg synes det er fedt, men jeg skal ikke have for mange bukser med huller i knæene, for det bliver også bare sådan meget det ved jeg ikke. I don't know, men de sidder vildt godt, og de er sådan lidt stretchy. Ja, de er virkelig fede. Yeah, I like them. Thank you, Mango. Hvis vi går videre, basically de næste 3 ting jeg viser, det er noget jeg købte inden for sådan 5 minutter. Og vi havde mega travlt, en veninde og jeg, da vi var i Athen, for vi skulle mødes med hele klassen og ud at spise. Og vi skulle på vej hjem, og så jeg bare butik, og jeg skulle derind og have de her ting, og det gik så stærkt. Men det første par jeg købte, det var et par sko. Det er Puma. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad modellen hedder. Hvad hedder modellen? Det burde jeg vide. Well, det er den der Puma Basic Standard. Den her købte jeg i sort med et sølvmærke. Jeg havde først kigget på den helt almindelige med hvid stribe her. Der var guldmærke, og det ville jeg ikke have, så jeg købte dem med sølv og i sort. Og jeg er mega glad for dem. Mega. Og de er mega gode i, og jeg elsker sneakers. Så yes. Okay, det næste par jeg fik købt, det er de her. Det er Vans Old School, og de er pissefede. Jeg er virkelig vild med dem her. De er pæne nu, når de er nye, men jeg ved, de er så pæne, når de er slidte. Og det gjorde stort set alle outfits. Det er lidt ligesom sådan en Converse. Bare Vans. Altså, det kan gå til alt. Så. Why not? Hvis vi går hen i sådan makeup. Jeg fik ikke købt særlig meget makeup, for vi havde ikke rigtig tid til shopping. Men jeg fik købt en palette. Øjenskygpalette. Too Faced Chocolate Bar Eyeshadow Collection. Basically, den ser sådan her udenpå, og åbner den lige. Jeg har slet ikke haft den åbnet endnu. Oj, der var også et kort. Oj, hvad står der? Semi-sweet. Okay, så er der sådan et eller andet med ting til at lave de her fancy. Sådan her ser den ud udenpå. Det er faktisk indeni, den ser ud sådan her indeni. Yes, godt Elisabeth. Og farverne ser sådan her ud. Okay, nu må man overhovedet ikke se det. Hvis I kan se det, så må man lige se det sådan her. Wow, de dufter af chokolade, det vidste jeg ikke. Ej, hvor sjovt. Det her lugter alt sammen af chokolade, og der er nogle mega fine farver, og de er alle sammen sådan ret nude, basic, ikke så sådan vilde. Og det kan jeg godt lide. Det kan være et mega fint look, man kan få lavet af det her. Man kan lave mange fine looks. I like it. Det næste, jeg fik købt, det var også inde i Zara. Det var en parfume. Den her, det er så den, der hedder Oriental. Det er mega svært at forklare, hvordan sådan noget dufter. Det skal egentlig selv ud og dufte. Jeg synes, den dufter sådan helt af... Jeg ved ikke, jeg får sådan en forår-sommerstemning. Den er sådan lidt sød i det. Jeg kan godt lide den, ja. Den her var nok en af de bedste indenfra, synes jeg. Men der var andre dufte, der også duftede mere frisk. Mere sådan
tungt. Det ved jeg ikke. Det er svært at forklare. En ting til, jeg købte lidt random, det var den her skål. Jeg synes, det var mega cute. Jeg ved ikke, om den er i fokus. I don't know. Men den har sådan et fint mønster indeni, og det hele det er håndlavet. Og jeg synes, den var sød. Så det er sådan et eller andet, ja, I don't know. Lige nu har jeg sådan vatrundeller i den. Men måske skulle jeg bruge den til et eller andet mere, ja, nyttigt. Okay, basically hele klassen havde med sådan en konkurrence om oldtidskundskab, eller min lærer havde arrangeret. Og så mit hold, vi vandt. Men som præmie, der fik vi det her krus. Det er sådan et eller andet med sådan Good morning from Greece, Athena, Parthenon, Sunil, Poseidon, Olympia. Der er sådan alle de basically mest berømte ting fra Grækenland på det her lille kop. Og jeg kommer selvfølgelig til at bruge det til kaffe, fordi det er altid lækkert. De sidste ting, det var noget jeg købte i Athens lufthavn. Det var ret sådan spontant. Men jeg havde gået og kigget på de her ting fra Elisabeth Arden. Det er Elisabeth Ardens læbepomade, som jeg virkelig har været på udkig efter. Og den kom bare i sådan en lille pakkedeal med den creme, der hedder 8 Hour Cream Skin Protectant fra Elisabeth Arden også selvfølgelig. Og den her, den er sådan, ja, den er sådan creamy, men mærkelig. Men det er sådan, det lugter aldrig rigtig noget. Det lugter sådan mærkeligt. Jeg tror, det er en lugt, man skal vende sig til. Jeg kan virkelig godt lide det, og det virker rigtig godt. Så det er lækkert. Den sidste ting, woohoo, min ting, jeg bare har gået længe efter, det er, okay, trommesalve. Det er min Chanel parfume. Look at it. How beautiful it is. Jeg går lige ud af billedet, så den er der helt for sig selv. Det her, det er sådan set min yndlingsparfume lige nu. Jeg skal have flere Chanel parfumer, fordi de er mega flotte, og de var mega flotte, og de er så gode. Mange af parfumerne er ret tunge, så det er måske ikke noget, jeg vil bruge til sommer. Jeg vil nok mere bruge dem om vinteren, men de er virkelig gode, og så er de virkelig, altså de holder et sprøjt, og så er det nok, så har man det hele dagen. Hvis man sprøjter 10 på, så er man en parfumebutik, basically. Virkelig, det skal man passe på med, men de er virkelig gode, og så indpakningen er så flot. Men jeg er glad for den. Well, det her var alt, hvad jeg har fået anskaffet mig i Athen. Jeg håber virkelig, at I nydt den her video. Og jeg prøver at lægge links nede i beskrivelsen til alle de ting, jeg nu har købt. Af dem, jeg i hvert fald kan finde. Og så håber jeg, at I får det rigtig godt, indtil vi ses næste gang igen. Yay! See ya!